Ja, vi står her på 10. klassecenteret, hvor de har Medio. Vi har fået fat i en af eleverne, hvor vi gerne vil spørge, hvad synes du om Medioen? Jeg synes, den er okay, men de kunne godt have lavet grupperne lidt større, eller givet os lidt mindre arbejde, for det er meget hårdt at skulle arbejde så intenst så mange dage træk. Ja. Er din gruppe dårlig? Synes du, at din gruppe er dårlig? Nej, det er ikke fordi den er dårlig, men det er mennesker, man ikke kender på samme måde, som man kender sine klassekammerater, så det er også... Du bruger noget tid på at skulle lære folk at kende, som man godt kunne bruge på arbejde i stedet for. Så måske hvis de havde lavet selv lave grupperne, tror jeg, at det havde blivet et bedre resultat. Ja. Vi står her med Mathias, hvor her på din klasse, hvor at vi spørger, hvad synes du om Medio? Det er meget kedeligt. Hvorfor er det kedeligt? Fordi det er noget med video at gøre. Du kan ikke lide video. Nej. Er der noget, du vil godt for at gøre den bedre? Andet emne? Noget? Ja. Jeg aner ikke, hvad for et emne. Bare et andet emne. Okay. Ja, vi har så fået fat på Thor her på 10. klassecenteret. Og hvad synes du så om 10. klasse? Nej, hvad synes du så om Medio? Jamen altså, jeg synes, den er okay. Den er i hvert fald bedre end vores OTO-opgave. Ja, altså, du sidder jo og laver et fælles arbejde, og man bestemmer sig selv, hvornår man holder pause. Så det er ikke noget mod. Er noget, du synes, du kunne gøre bedre? Ja, altså, det kunne godt være lidt mere, kalde det. Frit for lærerne, altså. Vi er tvunget til at have det der møde der om eftermiddagen, men det synes jeg ikke rigtig, vi har brug for med lærerne. Ja. Vi har så fået fat i Sara her på 10. klasse. Hvad synes du så om Medioen? Jeg synes, det er fint nok. Jeg synes, der burde være lidt mere at lave. Lidt mere at lave? Ja. Jeg synes ikke, det tager så lang tid, de opgaver, vi får ud. Ja. Er der noget, de kunne gøre bedre? Hvad kunne man gøre bedre? Kunne få flere opgaver? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, der er noget, der kunne blive bedre. Lidt andre grupper eller noget? Jo, men jeg ved ikke. Der er altid nogen, der vil være utilfælde.